vi er jo rigtig glade for at få besøg af AaB. Vi har haft et rigtig godt samarbejde med AaB gennem mange år, så det er super for hele klubben, at der kommer besøg her i dag. Det er jo stort for alle små drenge og piger, at der kommer besøg fra storebror, som man godt kan kalde AaB her. Så alt i alt, jamen, så er det jo ganske fint. Det største problem herude for os, lige pt, kan man sige, det er jo så måske lige i forhold til, at hvor mange der har fået fri fra skole og sådan nogle ting. Men de kommer stille og roligt, alle ungerne, og de får en god oplevelse herude i dag. Det er meget rart at komme ud af de vante rammer, og komme ud sådan et sted her i en lokal samarbejdsklub foran så mange børn, der kommer og kigger på. Og banen er faktisk ret god i dag, så det var fantastisk at være herude. Det er jo en fin ting. Altså, man kan sige, de samarbejdsklubber er vigtige for alle de lidt større klubber. Man kan huske, at man selv var en lille dreng, og hvis der kom nogen ud, så synes man også, at det var super spændende show. Så det er dejligt, at man kan glæde dem ved at bare komme herud og træne lidt. Det er da et rigtig fint arrangement, og også gør, at spillerne kommer lidt tættere på de her unger, end dem, man lige ser i fjernsynet. Og de få gange, man er på stadion, så er de jo også langt væk. Og her der er de lige pludselig helt tæt på. Det har været en fin oplevelse. Det er jo rigtig stort. Det er rigtig sjovt. Det er ikke for meget sagt, at vi glæder os helt vildt til, at AaB skulle komme i dag, og det ser jo foreløbig ud til, at det kommer til at gå rigtig godt. Her i Magnus på Freja, der har vi jo en spiller, der spiller hos jer ude i Aalborg. Det er jo Magnus Christensen. Desværre er han ikke med i dag. Han er jo det øjeblikket med U20-landsholdet. Og det, at man kan komme videre fra Magnus på Freja og blive noget stort og klare den som fodboldspiller, det er rigtig stort. Så det samarbejde, vi har med AaB, det er super, og det skal bare fortsætte. A little bit different, but it's also a beautiful thing that to come here and train, and so a lot of people come and watch our training. I think it's good when you also go a little bit far away from Aalborg, and you have also the big support. We see here a lot of people coming, and we are 45-50 minutes away from Aalborg, and I think this is also good to see all the talents from around of Aalborg, and then you can pick all the best talents to go to Aalborg, and then yeah. Also the club will improve when you have young talents, and we will see in the future. It's also very funny also when you do your exercises, then some kids are laughing or made some fun. And yeah, it's good to see the people laughing, and yeah, to see the support of our club. And yeah, now I'm looking forward to the autograph session, because when I see all the kids smiling and they're happy to get our autograph, then it's beautiful also for us players. Happiness.